Er der 2 drenge, der lige vil komme her og trække? Er der 2? Eller plus du først? Kan du trække en sæde? Ej, hvor er du god uden at kigge. Gå hen og hjælp Thomas. Jamen, han skal bare have en, der prøver en hånd. Der står Mads 1, nummer 304. Mads, det er jeres mand. Ej, det er ikke råbt. Det skal da ikke være rigtigt. Der er noget på vej. Det er så forkert. Så går du ind til det udlokker. Det er masse. Det er masse. Og så står der Peter 309. Peter! Så kan du løbe sammen med ham op og hente dig. Jeg tror, det er en sammensværgelse. Tak. Det er nu, vi kan drikke. Det er perfekt. Jeg henter bøfferne med det samme. Ja, så kan jeg altså godt komme op i spar, I kan. Den er varm. Kæft, det er stort. Hvordan har I det så med, at I ikke vandt noget her? Det er faktisk rigtig ærgerligt. Nej, det kan da ikke være rigtigt. Jeg synes, vi faktisk er for dårligt. Det er bare min kommentar. Kom med. Mange procent.